Ja, Jens Peter. Jamen, ham kan vi i hvert fald huske som at være den mand, som er allerbedst til at skære spegepølse ud til vores ture. Han sørger i hvert fald for, at det er noget, man kan smage. Ja. Og tunmussen, den er blandet med batteriboremaskine eller 220 volts slagboremaskine og mørtel, men den smager fantastisk, og der er altid nok, lige præcis. Ja, hvad angår Jens Peter, så er der altid mad nok, og også til 14 dage efter. Og hvis der lige skulle mangle et lille stykke spegepølse, så finder vi garanteret lige en, der lå, og egentlig skulle have været brugt til noget andet, men så kan vi bare lige bruge den her, så finder vi nok en anden en. Ikke om altid. Hvordan var det? Det var til landstævne? Her i 98 i Silkeborg, der tror jeg faktisk, vi havde pølser, frankfurter, det tror jeg, vi havde 7-8 år efter i fryseren. Og så der var rigeligt der? Ja. Okay, det havde han bestemt nok af. Ja. Jens Peter, han er jo indbegrebet af Silkeborg. Han er ham, der altid kommer og giver hånd, selvom man lige skal til at springe et spring. Men jeg synes, det er noget, man sætter pris på. Helt sikkert. Og han går altid lige det ekstra skridt. Sørger for, at der er en god rugbrød, når vi er til konkurrence, og lidt hyggeligt bagefter. Man kan lidt sige, at man har ikke meget andet at tænke på end selve konkurrencen, og Jens Peter han er simpelthen god til at støtte omkring holdet. Alt hvad der er praktisk, men også moralsk støtte. Så laver han på sindssygt god pastasalat. Og så sørger han for, at man altid ved, hvor han sidder i hallen, da han går over på modsat side og sætter sig helt alene. Og så er han jo i forvejen en person med karakter, som er nem at kende. Så ham må vi godt nok sætte pris på. Fuldstændig.